Er du ikke i gang nu? Nu er jeg i gang. Og her står vi så på en alpetop med udsigt til et stort kors derovre. Det er der, hvor den gamle bro den hang, og det er så den, vi skal ud over lidt senere. Var det derovre? Ja, det var der. Er det rigtigt? Det var der, den hang, og folk de faldt ned og døde. Stribevis. Okay. Jamen det bliver spændende. Det er så i 2,1 kilometers højde. 2,18. Vi har vel gået i højde, har vi vel gået en kilometers penge op måske. Fuck det. Her sidder vi simpelthen på kanten af Vi er 2400 meters højde, og der er bare en slugt dernede. Hvis man snubler på den her lille sti, vi går på lige her, så har man et problem. Det er vildt. På vej hen til en hængebro. Deroppe ved den luftballon, eller hvad det er, der sidder deroppe, eller vejrballon. Du ser lidt uhyggelig ud lige nu. Prøv at få varmen. Så panorerer vi lige rundt, så man kan se, hvad det er for noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Nu skal du huske at filme ud, mens det sner. Ja, det gør jeg også lige. Beautiful morning. Yeah, also in Nepal, we have during winter like this, yes. But sometimes we have very Vi er så på vej ned fra Salbis hytte til dalen, hvor der er et par timers gang ned igennem sneen. Og der står Henrik og ser knivskarp ud. Yeah!